Og action. Så er skruen løs igen her. Det er også lige meget. Det er for sjov skyld det hele her. Velkommen og god aften. Velkommen til Monko TV. Jeg er John, en gammel YouTuber og gamer. Det er min aftensmad. Jeg sidder inde i mit telt, som er et studie. Jeg sidder inde i Monko TV's nye studie her. Jeg har kogt sådan en sidste store svinekotelet, jeg har her. Og så med nogle gode basmati-ris, og så med noget kold ketchup. Så havde jeg glas saftevand, jeg skulle drukke vand til, men nu gider jeg smide altså ikke det saft ud nu. Og der er nogle underlige lyde i baggrunden. Det er fordi, jeg spiller et spil, der hedder Production Line. Det er produktionslinje, oversat til dansk. Det er et spil, hvor man skal bygge en bilfabrik. Så der er sådan nogle svejsrobotter og andet muligt irriterende lyde. Det er svejsrobotter, man kan høre fra spillet i baggrunden. Så det tager mange timer, fordi man skal researche, man skal lave noget forskning og åbne nye muligheder på bilfabrikken der. Og bilerne er alt muligt, 117 forskellige ting, man kan udvide sine biler med. Det er jo meget sjovt spil. Det er de spil, jeg har udgivet på min YouTube-kanal nu. Jeg gik konkurs med min fabrik i går der. Så jeg startede på en ny fabrik. Men klokken er 9:30 fredag aften. Rigtig god weekend til jer, og god fredag aften, god weekend. Det er så den 8. januar, der er ved at sådan komme i gang med året her. Det er så i hvert fald den 8. nu. Det sker bare ikke noget for mig i hvert fald. Så jeg sidder bare og klorer her. Men den 25. kommer min YouTube-penge. Efter den 25. Der er jo snart kun 14 dage til det. Jeg har 2.000 kommenter, der kommer fra min kaskredit. Som jeg skal gemme til min restskat lidt over 1700. Så det fik jeg ordnet, men det er også eneste mulighed. Hvis jeg går ud og bruger de penge, jamen så har jeg altså ikke penge til Nebraska. Så det må jeg ikke. Jeg må ikke bruge penge til noget som helst. De penge er brugt. Det skal man altså lære, når man har nogle penge, at de er altså brugt lang tid i på forhånd lang tid i fremtiden. Ja, jeg har nogle skadede tænder. Jeg tager noget tid, jeg skal tygge mit mad. Så det skal jeg også have brugt til 20.000 på en gang i fremtiden. Det skal jeg prøve at forsøge at ordne mine tænder for tandimplant. Det skal jeg have. Ligesom ham spørger YouTuberen spørger Kasper, der har sådan et stort hul med hans tænder, jeg har fået her. Jeg har et tand, der er helt forsvundet her. Sådan gider jeg ikke gå og se ud der. Så jeg skal have sådan en tandimplant på et eller andet tidspunkt, men det koster nok sådan en stifttand, tror jeg det hedder. Det ved jeg ikke, hvad det koster, men det koster nok et par tusind der. Det er altså ikke så godt, hvis ens tænder, store del af ens tænder er ødelagt, inden man er 60 år gammel.
Men altså, selvfølgelig nærmer man så de 60 år. Jamen, så er man jo også ved at være oppe af. Men mange af de børn og unge i dag, der er født og lever nu her, og 2000, mange af dem, de kan godt regne med at blive over 80 år gammel, men det bliver man altså ikke, hvis man har røget 30-40 år. Og drukket meget og fået lidt usundt mad det meste af livet og overvægt, hvis man, så bliver man altså ikke 80 år, det tror jeg ikke, det er i hvert fald ikke mange, der bliver. Men nu er jeg snart, jeg fylder 55 år her til november. Jeg fylder 55 år i år. Så lidt noget, lidt gammel noget der bliver. Jeg håber da, jeg kunne blive 80 år, fordi hvis jeg kun bliver 75 år eller sådan noget, så har jeg jo kun 20 år tilbage. Så. Svejser robotter på det spil. Og det kamera der, det optager ikke så god lyd på afstand. Og det er også derfor, det er ikke så godt at rende rundt på gaden og optage med det kamera der. Men jeg fik da betalt, hvad jeg skulle. Nu skal jeg jo bare så gemme til 1. februar. Og på et eller andet tidspunkt, så forsvinder den der dyne af mørk, som bare ligger der hele tiden. På et eller andet tidspunkt kommer der en ændring af vejret. Der er bare ligget sådan dyne af mørker der, jeg ved ikke hvor lang tid, halvanden måned snart. Men det kunne være rart at lige få et par dage, hvor der er helt klart og sol. Også selvom man ikke er udenfor, så er det rart, at der er meget lyst udenfor. Men det var bare lige for at optage et eller andet. Nu tror jeg ikke bare kommer også nogle underlige gamevideoer. Jeg har alle mulige mærkelige gamle spil på min Steam-konto. Og jeg har fået vildt mange gratis spil på det der Epic Game. Der er jeg inde og hente gratis spil flere gange om ugen. Jeg fik Jurassic Park fik jeg her for nyligt. Jeg har andre store og gode spil. Jeg har aldrig prøvet Civilization og gode spil også. GTA 5 gav de også væk i gang. Gratis, det har jeg på min Steam. Jeg tror, at de gav Farming Simulator, gav de væk. Kort, jeg kede Hitman, jeg kan ikke huske det. Så jeg har mange spil, der jeg kan gå ind og prøve. Jeg er ikke stoppet med at spille Echo Game.
Jeg synes bare, jeg har sket noget underligt, når inden jeg har virkelig mega dårlig ydelse, ellers så er blevet noget defekt. Der kommer måske noget defekt på den gamle computer der. Den kører heller ikke særlig godt, min computer. Men det var bare lige for at lave lidt video. De kom godt igennem videoen. Nej, ikke til video. Så gik godt igennem weekenden. Jeg vil hoppe ud og spise det her færdigt her. Det var bare lige for at lave sådan en video på. Jeg skal ikke til at lave en halv times video. Let's cut.